er rundet 22.30. Værsgo til Deadline og til Jens Olaf Jersild. Forvirring om lærerne og kommunerne. Mediestunt, lyder kritikken. Jeg synes, vi skal gå op med det samme og genoptage forhandlingerne. Gerne. Hvor længe tror du, de var? Forhandlingerne brød så sammen i nat. Vi har parterne i studiet for, hvad skal der nu ske? Og så har vi besøg af TV2's Poul Erik Skammelsen, der vil lave et kritisk interview med min kollega Martin Krasnik om Krasniks omdiskuterede interview med formanden for Trykkefrihedsselskabet, Lars Hedegaard. Velkommen til Deadline. Nu skal vi til interviewet med min kollega Martin Krasnik. TV2's Poul Erik Skammelsen er inviteret af Danmarks Radio til at interviewe Krasnik om hans omdiskuterede interview med formanden for Trykkefrihedsselskabet, Lars Hedegaard. Poul Erik Skammelsen har fuld redaktionel frihed til interviewet. Værsgo. Tak. Jeg sidder her, fordi Deadline i søndag sendte et interview med Lars Hedegaard, formanden for Trykkefrihedsselskabet. Interviewet var, som det blev sagt, lavet af Martin Krasnik. Resten af medieverdenen har debatteret interviewet i den forløbende uge, og nu gør Danmarks Radio det altså også ved at lade en mand udefra, mig, der har været næsten 25 år hos konkurrenten på TV2 og aldrig har været ansat her i huset, tage emnet op. Jeg havde egentlig ønsket, at dette var en debat. Jeg vil gerne have haft Lars Hedegaard til at sidde over for Martin Krasnik, men Hedegaard skriver i en mail til Deadline, at han ikke ønsker at deltage. Han vil ikke lokkes i flere fælder, skriver han blandt andet. Jeg vil også alternativt gerne have haft Søren Krarup, medstifter af Trykkefrihedsselskabet, tidligere folketingsmedlem for Dansk Folkeparti, med i en debat. Men Krarup har kaldt interviewet mordforsøg for åben skærm, og han har også sagt nej. Han ønsker ikke at være i stue, eller jeg skulle måske sige i studie med dig, Martin Krasnik. Så nu sidder vi altså her. Du sidder i stolen, hvor Lars Hedegaard sad, da han blev interviewet af dig. Jeg sidder i værtsstolen, sådan lidt måske en omvendt verden for dig i hvert fald. Og jeg vil forsøge at få dig til at svare på noget af den kritik, der er blevet rejst, at du har været unfair, du har begået karaktermord, du har, skriver Krarup, begået mordforsøg for åben skærm. Allerførst. Lars Hedegaard har været udsat for et attentatforsøg. Du vil gerne have ham i studiet til et interview. Hvis du skulle beskrive dit formål med det interview, hvad var det så? Hvad var det, du gerne ville? Det synes jeg er meget indlysende. Hedegaard, han er jo en af de mest kontroversielle personer i landet. De fleste mennesker har en heftig holdning til ham. Det har han været i mange år. Så sker der jo det, at han for 6 uger siden blev udsat for et attentatforsøg, og det gør ham jo ikke til en mindre kontroversiel og interessant offentlig person. Det i sig selv, synes jeg, er rigeligt til at invitere ham i studiet. Men vil du gerne have en synspunkter frem? Jeg vil netop gerne have en synspunkter frem, fordi det, der har været omdiskuteret i så mange år, har jo været hans holdninger. Når han så bliver udsat for et attentatforsøg, så går de fleste, for ikke at sige alle, ud fra, at det må være på grund af holdningerne til islam. Det ved vi ikke. Nej, men det mener han selv. Det mener han selv. Det siger han, og det sagde han også til mig. Og derfor så er det jo helt indlysende at efterprøve de holdninger. Især fordi, at det, mener jeg, er så sjældent, at de har været efterprøvet kritisk i et, skal vi sige, pågående interview. Så det var det, jeg ville. Jeg ville simpelthen gå hans holdninger efter i sønnen. Det var det, du ville. Godt, så har vi det i baghovedet i resten af det her interview, fordi spørgsmålet er, om Lars Hedegaard vidste, hvad det var, du ville. Og jeg har du skriver en mail til ham for at invitere ham ind, og jeg har et citat her. Du skriver: Jeg er en stor beundrer af din vedholdenhed og dit mod til at sige din mening. Det glæder mig utrolig meget, at du klarede det kujonagtige, rædsomme angreb på dig, og er konstant forundret over den udbredte manglende evne til at bakke dig klart og tydeligt op. Hvorfor skrev du det? Det skrev jeg, fordi jeg mener det, og det mente jeg der, det mener jeg stadigvæk. Jeg skriver 3 ting. Jeg skriver, at jeg er glad for, at du overlevede attentatforsøget. Og så skriver jeg, at jeg undrer mig meget over den, og det har jeg også gjort, den valende politiske opbakning, der var til ham for mange steder. Altså det der med, at så mange sagde, det er forfærdeligt, at der er nogen, der har forsøgt at slå dig ihjel, men vi er meget uenige i det. Det opfattede jeg som meget valent. Og det sidste, jeg beundrer hans
mod og vilje og evne til konstant at sige, hvad han mener, på trods af det pres, han har været udsat for. Jeg har aldrig lagt skjul på, hvad jeg selv mener om ytringsfrihed. Men som journalist skal du mene noget, når du inviterer en kilde ind? Ja, det gør jeg. Jeg kaster mig over forskellige emner, som optager mig. Og i det her tilfælde, så vil jeg egentlig sige, at det var en venlig mail, hvor jeg giver udtryk for de ting, som jeg faktisk... Det er en meget venlig mail. Det er det, jeg stiller spørgsmål om. Måske endda for venlig mail. Jeg tror ikke, jeg ville have skrevet den mail. Jeg mener ikke, vi som journalister beundrer folk. Nej, det går jeg da ud fra, at du også gør, selvom men du er journalist. Altså, jo, det gør jeg. Altså, jeg har sgu en meget personlig tilgang til stoffet, og jeg beundrer hans mod gennem årene. Det gør jeg. Men man kunne også læse den som noget andet. Man kunne læse den som slæsk tale og billig portvin, var jeg lige ved at sige. Ja. Du fedter for ham, fordi hvis du skriver, at du beundrer ham, så kan det være, at han kommer ind i studiet. Ja. Lad mig sige 2 ting til det. For det første, ja, selvfølgelig er jeg venlig. En invitation er altid venlig, og at jeg så mener det, jeg siger, det gør det vel ikke værre. Selvfølgelig er det venligt. Hvis det så havde været den eneste kontakt, jeg havde haft med ham mellem den mail, og han sad her, altså her i studiet foran mig, så havde der måske været et problem, men det var det jo ikke, selvom de giver udtryk for det modsatte. I taler også sammen et par gange i telefonen? Vi taler sammen et par gange i telefonen, og vi taler sammen inden interviewet. Men kan man ikke godt sige, at det måske ikke er så mærkeligt, hvis Lars Hedegaard efter den her åbningsmail troede, at han gik ind til et venligt interview, ikke så kritisk et interview. Der sad en beundrer i stolen her, det havde du skrevet til ham. Altså, det er jo altså ikke det samme, som at jeg beundrer ham og for hans mod, at jeg synes, at man som en journalist skal udsætte ham for et venligt og åbenhjertigt og sympatisk indstillet interview. Men det, jeg mener, det kan være med til, at han, hvis han har misforstået dit formål med det, uanset hvad I har talt om senere i telefonen. Det er muligt, men han er ingen grund til at misforstå det. Vi taler om en mand, der har været udsat for et attentatforsøg. Han får sikkert stadigvæk rystet over det. Han får en mail fra en beundrer, der inviterer ham i studiet. Ja, han forventer vel ikke så. Jeg håber også, at han får mange andre mails fra beundrere efter sådan et attentatforsøg. Men når man bliver inviteret ind til et interview i Danmarks Radio, især i Deadline, og ikke mindst hos mig, som egentlig godt kan lide at gå til makronerne, og det ved de mennesker. Så du siger, at han skulle have kendt dig, han måtte vide, at det var... Han ved godt, det ved han, og så i det hele taget, når man bliver inviteret til en halv times langt interview i Deadline, kan man jo ikke forvente, at der ikke bliver stillet kritiske spørgsmål, men at det bliver et interview, hvor man får medløb af journalisten. Selv ikke med den beundrende mail efter din mening? Ja, især også, når jeg har talt med ham, og især når man tænker på, at den mand er jo en garvet journalist, der har prøvet det her masser af gange. Og du har givet ham hovedtrækkene i... Han vidste, hvad han... Du har fået hovedtrækkene i det her interview. Ja. Du har ikke fået spørgsmålet, men det havde han også på forhånd. Ja, præcis som man normalt gør. Jeg gjorde ikke noget, som jeg ellers ikke ville have gjort. Godt. Så lad os fortsætte til det, der blev udsendt. Selve interviewet var optaget tidligere på ugen. Det var ikke optaget om søndagen. Indledningen til interviewet blev lavet live her i studiet, og det klip, der kommer nu, det er fra helt noget af det allerførste. Det er det allerførste, du siger. Ja. Det er nu 6 uger siden, at Lars Hedegaard sagde, at han blev forsøgt myrdet på grund af sine holdninger. Og lige præcis det der klip der faldet Ejr Fogh, bestyrelsesmedlem i Trykkefrihedsselskabet for brystet. Vi har Ejr Fogh med fra Åben Rå, og Ejr Fogh, hvad er det, der generer dig i det, der bliver sagt der? Jamen det er, at Martin Krasnik på den måde lægger en præmis ned over hele interviewet, hvor han siger, at Lars Hedegaard har sagt, at han blev forsøgt myrdet. Det er en præmis, som går på, at Lars er uvederhæftig, og at det derefter bare gælder om at nakke ham, hvilket Krasnik jo så også tydeligvis gør. Altså, hører du det simpelthen sådan som om, at Martin Krasnik ikke tror på, at der har været et attentatforsøg? Er det sådan, du hører? Ja, sådan hører jeg det. Jeg hørte, at Martin Krasnik siger, at Lars Hedegaard siger, at der er gået 6 uger siden, at Lars Hedegaard sagde, at han blev forsøgt myrdet. Og det mener du farver hele interviewet, eller hvad? Ja, jeg mener, det gør det. Det farver der hele interviewet, og man tænker, det må åbenbart ikke rigtigt, at Lars Hedegaard blev forsøgt myrdet. Det er jo noget, der er skudt i skoene konstant de sidste 10 dage, og den sidste del af sætningen... Nu har du så lejlighed til at svare på det. Den sidste del af sætningen blev slet ikke taget med. Jeg siger, at det er 6 uger siden, Lars Hedegaard blev forsøgt myrdet. Sagde, han blev forsøgt myrdet på grund af sine holdninger. Det hører man bare ikke. Du har lige hørt det. Ja, men det er ikke det, man lægger mærke til. Og det er det, jeg synes er helt afgørende. Ja, okay. Men du bliver her beskyldt for, at du faktisk lægger op til, at du ikke tror på, at der har fundet et attentatforsøg sted. Altså, hvad skal jeg sige til det? Ja, du kan for eksempel sige, at selvfølgelig gør jeg det. Selvfølgelig tror jeg på det. Han siger det jo. Selvfølgelig tror jeg på det. Jeg har ingen grund til at tro andet, og vi lægger alt det, vi ved om
det attentatforsøg frem i udsendelsen. Her siger jeg, at Lars Hedegaard siger, at han blev forsøgt myrdet på grund af sine holdninger, og det er præcis det, han sagde. Det var et citat. Det er så ikke blevet forstået på den måde hos Aya Fogh. Hvad siger du til den forklaring, du får her? Jamen, jeg synes, det dybest set drejer sig om her, det er ikke at lave sådan en Krasnik-Hedegaard skyttegravskrig, men om at skabe en debatform, som fremmer det frie ord og den frie debat. Og det synes jeg absolut ikke, at lykkedes for Martin Krasnik sidste søndag. Tværtimod. Men er du tilfreds med hans svar på det her punkt? Nej, det er jeg ikke for interview. Du tror ikke på ham? Det ved jeg ikke. Jeg synes jo, at hele interviewet også efterfølgende bygger op omkring den præmis, han lægger ned, nemlig at nu skulle Lars Hedegaard bare nakkes. Og det synes jeg ikke er befordrende for noget som helst. Og jeg tvivler på, at der er mange andre, som har lyst til at komme i studiet i Deadline, hvis de kan blive udsat for den behandling. Og det synes jeg er et enormt problem for den fri debat. Altså, jeg vil sige, at en ret vigtig ting, jeg husker, er, at jeg har jo givet andre mennesker den samme behandling. Og det er andre mennesker, som har ment noget helt andet end Lars Hedegaard. Så han er ikke udset. Der er ikke tale om særbehandling. Der er ikke tale om særbehandling. Og så synes jeg bare, at jeg må bare igen sige, at selvfølgelig tror jeg på det, Lars Hedegaard har sagt, og jeg påstår ikke andet. Tak til Aya Fogh. Lad os komme igennem nogle af tingene her i de sidste 10 minutter. Du nævner en anden ting i begyndelsen. Det handler om Anders Behring Breivik, massemorderen fra Ytterøya. Lad os lige høre. Norske Anders Breivik, der dræbte 77 mennesker i juli 2011, opfatter jo sig selv som en frihedskæmper, der skal redde Norge fra en muslimsk magtovertagelse. Og Breivik havde skrevet et såkaldt manifest, hvor han citerede Lars Hedegaard hele 3 gange. Hvorfor nævner du det? Hvorfor er det relevant? Fordi for det første, fordi det er rigtigt, og for det andet, fordi det der er jo et oplæg til nogle spørgsmål senere i interviewet, hvor jeg beder Lars Hedegaard gøre rede for netop sine holdninger om, at der er tale om en frihedskamp overfor en islamisk magtovertagelse i Europa. Og så... de 3 gange, Søren Krag for eksempel, han skriver, jeg har ikke talt det op, han skriver, at Breivik nævner Winston Churchill 24 gange, George Orwell 13 gange, Mark Twain 5 gange. Der var en, der nævnte for mig i dag, at Jeremy Clarkson, vært på bilmagasinet Top Gear på BBC, bliver nævnt 2 gange. Jo, men nu kunne jeg ikke invitere Winston Churchill i studiet, jo desværre. Du vil gerne, men lige præcis i forhold til det, vi diskuterer, nemlig hvilken karakter har den her kamp, som Lars Hedegaard ser det, overfor en islamisk magtovertagelse af Europa. Det er jo den, der er parallellen til Breivik, for det var sådan, han opfattede verden. Og når nu rigtig mange mennesker... Men de er vel også med til at farve folks billede af Hedegaard, du siger, Breivik har nævnt? Det var et oplæg til nogle af de spørgsmål, jeg havde tænkt mig at stille til ham senere. Så du synes, det er fair? Fuldstændig fair. Godt. Så er der din påstand om Hedegaards bog. Han er en af 3 forfattere til bogen I krigens hus fra 2003. Undertitlen er Islams kolonisering af Vesten. Du sammenligner den med en anden bog, der handler om en jødisk verdenssammensværgelse. Lad os lige høre fra interviewet. Det er et eksemplar, mit fine eksemplar af Sihons Vises protokoller, og det er jo simpelthen en ganske berygtet et falsum, altså en teori om, at der var en gruppe indflydelsesjøder i begyndelsen af det 20. århundrede, der vedtog et program for jødernes verdens erobring. Man opfandt et dokument med planer om at overtage magten i Vesten. Det lyder grangivligt som fuldstændig det samme, som du påstår om muslimerne og islam. Og Sions Vises protokoller er lavet af den Azarens efterretningstjeneste. Ligner de virkelig hinanden? Mener du, det er relevant her? Jeg mener, det er meget relevant, ja. For en meget vigtig del i Lars Hedegaards bog, det er påstanden om en verdensomspændende aftale, plan, bevægelse, der skal overtage magten i Europa. Det er også kernen i Sions Vises protokoller. Det ene handler om muslimer, det andet handler om jøder. Du kunne næsten ikke. Du er selv jøde, du ved, hvilken forbandelse de har været igennem det seneste århundrede. Måske er det derfor, jeg særligt lægger mærke til, at den stemning, der er i påstanden om den her magtovertagelse. Men du lader dig måske også gribe af det. Ja, selvfølgelig. Kunne man ikke sige, her kommer dine egne holdninger måske i vejen for din journalistik, eller hvad? Jamen, jeg kan ikke forestille mig, at der er nogle journalister, der ikke bliver påvirket af deres egne holdninger i en eller anden form. Jeg vil sige, det betyder jo ikke, at man ikke stiller fair spørgsmål. Og det gør jeg også her. Han kunne jo bare have svaret. Og det vil jeg sige om alle de spørgsmål, jeg har stillet. Hele den kritik, jeg er blevet udsat for, som jo, må jeg sige, har været rimelig mærkelig at opleve, den har jo handlet om formen.
Han fik jo muligheden, når det handlede om indholdet, for at svare i næsten en halv time. Han kunne bare have afvist det. Han kunne have kaldt mig vanvittig. Han kunne have kritiseret mig. Måske forventede han ikke, som vi snakkede om i starten, at det var det han ville blive udsat for. Lad mig lige holde fast i den her pointe med de her bøger. Du har læst begge bøger. Bent Jensen beskylder dig i dag i Jyllandsposten for, at du i hvert fald ikke kan have læst Hedegaards bog. Ja, jeg har i hvert fald har læst den 2 gange. Jeg har ikke læst nogen af dem. Men han skriver blandt andet, at ordet sammensværgelse står der ikke. Nej, det er rigtigt. Og det brugte du faktisk i interviewet. Du brugte det ikke i det svar, du gav for et øjeblik siden. Nej, det gør jeg. Du brugte det i interviewet. Ja, det gjorde jeg. Og det er fordi, når en meget central pointe i bogen, det er, at der i Mekka i starten af 80'erne sad en gruppe statsledere og besluttede sig for at overtage magten ved hjælp af masseindvandring i Europa. Det kalder jeg en sammensværgelse. Men det står ikke ordet. Nej. Godt. Du afkræver også Hedegaards svar på, hvorfor Trykkefrihedsselskabet har inviteret nogle bestemte gæster, og så om han eventuelt mener det samme som de der gæster, blandt andet om, hvorvidt Barack Obama er muslim. Lad os lige høre. Tror du, Barack Obama er muslim? Jeg ved ikke noget om det. Men jeg mener, at man har lov til at... Men tror du, at Barack Obama... En tredjedel af den amerikanske befolkning mindst mener, at hans rigtige fødselsattest ikke er kommet frem. Ja. Men tror og det er vel noget, som man må have lov at skrive. I øvrigt, når du nu nævner det. Jeg tror fandme ikke på, at Barack Obama er muslim. Jeg er meget kritisk om, at jeg tror sgu ikke, han er muslim. Tror du, han er muslim? Nej, jeg tror ikke noget. Altså, jeg ved ikke, hvad han er. Hvorfor vil du vide det? Det vil jeg jo vide, fordi at jeg åbner en diskussion om, at Hedegaard inviterer forskellige personer til møder i Trykkefrihedsselskabet. Det er han blevet kritiseret for fra mange forskellige sider. Og en af dem har sagt, at Obama er muslim. Ja, hun siger det mere eller mindre direkte, at Barack Obama bruger en masse penge på at sløre sin i virkeligheden, altså sande fortid. Du bliver beskyldt i en analyse fra en retoriker, Hans Christian Gørp Nielsen, kandidatstuderende i retorik, for det, der hedder guilt by association på engelsk eller på dansk, kunne man kalde det. Sig mig, hvem du omgås, og jeg skal sige dig, hvem du er. Altså, du beskriver de her mennesker, det er især 2, det handler om. En belgier fra Flams Belang, partiet, Diane West, amerikaner. Og så, når vi ved, at de ikke er, i din beskrivelse, helt på plads i hovedet, så kan Hedegaard heller ikke være det, siger det i den her analyse. Ja, og det ville måske også være en rimelig påstand, hvis jeg ikke så derfor havde spurgt ham, hvad han selv mente om det. For hvis han nu havde sagt stille og roligt, selvfølgelig har vi lov til at invitere dem ind. Det er folk, der er blevet presset. Det skal Trykkefrihedsselskabet netop gøre. Jeg selv mener naturligvis, at Barack Obama... Men er det ikke her, jeg tror på, at Barack Obama ikke når han siger, at han ikke er muslim. Jeg siger jo til ham, hvad mener du om det? Han kunne igen bare have svaret. Det er jo ikke mit problem, at han ikke svarer klart. Men ved at stille de her mennesker op ved siden af Hedegaard, så farver du ham vel på den måde. Det er vel det, der får nogen til at sige karaktermord? Jamen altså, hvad er det? Altså, vi taler om et journalistisk interview. Det er en konfrontation. Det er jo en duel. Det er jo sådan, man skal opfatte sådan et interview. Det er sådan, jeg opfatter det. Det er jo kritisk journalistik. Altså, den reaktion, der har været, Poul Erik, den viser jo også, hvor langt der åbenbart er mellem rigtig kritisk tv-journalistik i Danmark, siden folk går sådan fuldstændig... Men hvorfor skal vi så vide, at du fandme skulle mener, at Obama ikke er muslim? Hvorfor skal vi vide, hvad du mener? Det er fordi, jeg blev så alligevel en lille smule overrasket over, at Lars Hedegaard ikke klart kunne svare på det spørgsmål. Så her kommer dine egne holdninger frem igen? Hvis du mener min egen holdning, nemlig, at jeg tror ikke på, at Barack Obama skjuler sin sande... Du siger det med eftertryk, må man sige. Jeg står ved det. Jeg tror ikke, at Barack Obama er muslim. Jeg kan nå et punkt mere, fordi du nævner også en Bruce Bauer. Ja. Amerikaner, islamkritiker, bosat i Norge. Du bruger et citat fra Bauer fra Weekendavisen i 2010. En kritik netop af, at Trykkefrihedsselskabet har inviteret det belgiske parti Flams Belang. Citatet lyder, det bruger du i interviewet, det har givet mig en dyb personlig smerte, at den mand, hvis forsvar for sekulære værdier var en inspiration for mig, har valgt at alliere sig med et parti, der er åben modstander af disse værdier. Det er Bauer, der siger det om Hedegaard. Du kunne også have brugt et nyere Bauer-citat, det er fra Hedegaards 70-årsdag, et festskrift 2012, altså inden attentatet, hvor Bauer rosende skriver om Hedegaard, jeg blev rørt af hans alvor, hans intellekt, hans dybe historiske perspektiv og hans håndgribelige kærlighed til frihed og til sit land.
Du bruger et meget selektivt citat. Ja, nej, det gør jeg for netop, fordi at min pointe her var, at Lars Hedegaard blev kritiseret af folk, der er enige med ham ellers, eller har været enige med ham, for at alliere eller på en eller anden måde sætte sig i forbindelse med mennesker, som er ekstremister. Er i hovedtrækkene stadigvæk enige med... Det er han. Det må han jo gerne være. Men selv nu, hvor han giver mig en ordentlig spand i hovedet over det her interview, så siger han, ja, jeg står stadig ved, vi er uenige om det her belgiske parti. Men han skriver også, du kunne bare have sendt en mail til ham, så kunne du få at vide, at han mente det. Ja, altså, jeg går ud fra, at det, han har sagt offentligt, det er noget, han har ment. Så det er fuldstændig også upåklageligt. 2 punkter her til det sidste minut. Det ene er, at du sender også en mail efter interviewet. Man fornemmer, at at Hedegaard ikke var specielt tilfreds efter det der interview. Så skriver du en mail til ham. Jeg har nu set interviewet igennem, og jeg kan endnu mere bestemt sige, at du kommer virkelig fint ud af det. Kort sagt, jeg håber, du er faldet ned efter den hårdhændede behandling, at du føler dig tilfreds med vores samtale. Det har du grund til at være, og det vil jeg absolut ikke sige, hvis jeg ikke mente det. Mener du det? Han var jo meget rystet over, virkede rystet og utilfreds. Men du sidder jo her og siger, at han kunne bare have svaret. Han svarede jo ikke på. Du er næsten den eneste i landet, der mener det, ikke? Ja, altså, jeg er en venlig mand. Jeg synes egentlig, han klarede det meget godt i forhold til den hårdhændede behandling, han fik. Ja, han fik en hårdhændet behandling. Jeg synes egentlig, han klarede det meget godt. Han svarede, han hissede sig ikke op, han holdt fanen højt, det synes jeg. Men jeg synes, det er ret væsentligt lige også at få med, hvad det er, jeg så sidenhen er blevet beskyldt for. Altså en meget vigtig ting her. Og det er jo altså, at Hedegaard og Krarup beskylder mig for at være en voldsmand. Ikke bare en voldsmand. Der er en tegning fra Trykkefrihedsselskabet, hvor du er postbudet, der kommer. Ja, jeg tror, vi har den. Ja, og det er ikke bare en tilfældig redaktør, det er Katrine Winkel-Holm, der er redaktør på Safos hjemmeside. Krarups datter, bestyrelsesmedlem her i DR. Og bare lige ganske kort. Under Breivik-sagen blev højrefløjen kritiseret sønder sammen for gennem deres meget voldsomme retorik på en eller anden måde at opildne til rigtig vold. Og deres argument var, vold og ord er ikke det samme. Og der mente jeg, det er rigtigt. Vold og ord er ikke det samme. Nu går de fuldstændig i den samme grøft og påstår, at jeg er en voldsmand. Men Krasnik, så kunne man jo også sige, at det, der er sket her, det er, at dit formål, det var at få hans synspunkter frem. Ja. Debatten har handlet om din form. Ja, nej, det har den ikke kun handlet om. Det er ikke mission accomplished, er det? Nej, men debatten har handlet om min form, og det er blandt andet på grund af Lars Hedegaards og Krarups forsøg på at få den til at handle om min form. Og det er ærgerligt, der er så mange journalister, der har hoppet på den. Det kunne også være, fordi du havde strammet formen. Ja, det håber jeg da. Jeg får at vide, tiden er gået, så du er kommet til ord. Tak fordi du kom. Ja, tak fordi jeg kom her. Det var så det sidste ord i denne her omgang. Kritikerne har forhåbentlig fået svar på nogle af deres spørgsmål. Det er ikke så, at de er tilfredse med svarene. Debatten slutter næppe her, men det gør min gæsteoptræden i Deadline. Tilbage til Jens Olaf Jersild. Tak til Poul Erik Skammelsen. Det var Deadline for i aften. Om et øjeblik er jeg klar med et nyhedsoverblik.